Hej, Jeppe Mortroft her med lidt genetik. Det kommer fra grundbogen Liv, og det er side ca. 145 til 146. Det handler om ukønnet og kønnet formering, og så tager vi også lidt fra side 150 til 152, og det handler om mitose og replikationen. Liv har en helt bestemt og unik egenskab, nemlig at det kan dele sig, som vi ser her. Så en bakterie, den kan altså dele sig, det vil sige, at den kan danne mere masse, cellemembran, cytoplasma, proteiner, DNA osv., og så kan en blive til to identiske, og de kan dele sig videre og videre. Når de er identiske, så siger vi, at det er kloning. Og det betyder jo i princippet, at de lever evigt, men kun i princippet, fordi de ændrer sig lidt hen ad vejen. Der er to helt grundlæggende måder at formere sig på, og nogle organismer bruger den ene, nogle bruger den anden, og nogle bruger en kombination af dem. Den ene mekanisme, det er den ukønnede formering. Det er en forholdsvis sikker metode, og det skaber altså en fuldstændig identisk klon af moren. Det vil sige, at der sker ikke noget genetisk set. Det er meget udbredt hos mange planter. Det er også udbredt hos nogle dyr, nogle dyr og planter supplerer så ved kønnet formering. Det gælder for eksempel jordbærplanter og det her slags firben og nogle andre dyr, som for eksempel flædehorm. Den ukønnede formering her er skitseret her i figur 7.2. Så det starter altså med, at der opstår en celle. Og den celle kan jo være en herfra, eller en herfra, eller en herfra. Der er altså en celle, som så begynder at dele sig og bliver til flere celler. Det vil sige, at den grænse, vi har herude, det er ligesom organismen. Her er der et eksempel på en celle. Den sorte streg her, det er jo så cellemembranen. Så kan vi ane en tynd rød streg inden. Det er så kernemembranen, og inde i den ligger arvematerialet. Nemlig generne, og dem er der i de fleste organismer to af, to gener for hver egenskab, derfor skriver vi to N. Og det gule er så cytoplasmaet yderst. Ikke? Så den deler sig, og jeg ved ikke lige hvorfor den er større, det er der sådan set ingen grund til. Og så har vi organismen, og så har altså dem, der har ukønnet formering, evnen til, at en af de her celler pludselig kan begynde at dele sig videre og blive til en ny organisme. Den starter også med en celle, og så deler den ene celle, så bliver til flere og flere og flere, og så får vi altså det her kloningsprincip med to organismer, som genetisk set er identiske. Den celledelingstype, der foregår her, og også når bare alle celler skal vokse og erstatte sig selv, det er en meget almindelig celledeling, der hedder mitose. Og der er altså nogle signaler, der kan få visse celler, det er ikke alle, der kan det. Dem, der ikke gør det, de for eksempel går aldrig hen over den her kløft. Kløften hedder et gap på engelsk, så det kalder vi G1 gap-fase. Når det her sker, så kan cellen ikke gå tilbage igen, ligesom nogle ned ad bjerg, så den er altså i gang med at formere sig. Og det, der skal ske, det er, at den begynder at danne flere stoffer. Det er visse proteiner, de kan også se, at den bliver lidt større. Det er cellemembranmateriale, det er D, det er RNA, det er proteiner. Og når den så er kommet hen over den, så går den over i næste fase, og her skal DNA replikeres. Det vil sige, at det bliver fordoblet. Det kan vi se her. Der er kommet af den her ene kromosom. Det er altså et kromosom, et par kromosomer. De er genetisk identiske. De har de samme gener på hver sted. De har en centromer. De ligger inde i cellekernen og omgivet af en kernemembran. Her at de så deler sig, det vil sige, at der er kommet et ekstra kromatid, og så kan vi sige, at den er i 4N, så den er lige umiddelbart fordoblet. Når den så kommer, så begynder den at gå ind i en vækstfase, og nu forbereder den sig til deling, den bliver endnu større, den laver endnu mere, så går den i deling og deler sig i to. DNA-replikationen, det er selvfølgelig en meget vigtig ting, den tager vi lige en tørn af. DNA-replikationen er en meget fascinerende, men også ret kendt proces. Så her er den vist på celleniveau, og her er den vist på et kromosom, det vil sige, der plukkes sådan et kromosom ud her. Ikke? De har sådan et sted, der er midt i centromer, så har de en række gener, der sidder sådan på stribe her,
og en telomer. Og en centromer er altså et langt, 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 langt stykke DNA, der er spiraliseret meget, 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 meget kraftigt op. Hvis ikke det var det, så ville det ligge i en masse tråde, der ville fylde meget mere. Det er et kromosom. Og når DNA skal replikeres, så foregår det altså på den måde, at det løsnes op, og der kommer et enzym ned, der ligesom spalter de to DNA-tråde i to stykker. Det kan vi se her. Det er et enzym, der hedder DNA-helikase. Og bagefter så kommer der en andre række enzymer, hvor et meget vigtigt et er DNA-polymerasen. Det er et enzym, der bruger baseparringsprincippet, og nu har den to halve strenge. Og der tager den altså nogle frie DNA-nukleotider, som cellen har skaffet sig. Den har bygget dem eller spist dem, hvis det er dyr. Så den bygger dem, og så sætter den dem på og matcher dem i forhold til parringsprincippet, ikke? Det vil sige A til T og C til G, og så laver den to identiske striber her. En, der kan komme ind i den ene celle, og en, der kan komme i den anden. Og umiddelbart, når vi er henne i den her G2-fase, så fremstår det altså som to identiske kromatider, eller et dobbeltkromosom. Man skal lige vide, at denne her G1-fase og replikationsfasen, S-fasen, der går over i G2, den oftest foreligger den meget store fase, der hedder interfasen. Og den er meget, meget lang, og selve mitosens delinger, de er tidsmæssigt meget korte skitseret her med den orange pil. Dem tager vi lige en tørn om ind. Så her ser vi sådan en typisk model af en interfase, lavet med en enkelt primitiv modelleret celle med et par kromosomer, som vi så kalder 2N. Et af den ene, og den anden hedder også N, og de er identiske med hinanden. Så når efter den har været i interfasen i lang tid, så er der altså nogle ting, der gør, at den går ind i de her G og G1 og S og G2-faser, og så kommer den endelig ind i selve mitosen. Og den første fase af den mitosen, det er den, vi kalder profase. Og der er altså den her replikation til endebræt, og vi har et dobbelt sæt kromosomer. Så sker der det, at kernemembranen, vi kan se her, den forsvinder i metafasen. Der bliver spundet sådan nogle tentråde ud, der sørger for at arrangere alle cellerne i midt i. Det kalder vi metafasen i ekvatorialplanet. Der er nogle centrioler, der ligger herude, der spiller en stor rolle i det, og sådan nogle proteintråde, der styrer dem. Så begynder cellen at dele sig, vi kan se, at den bliver sådan mere bobleformet, og centriolerne trækker og trækker og trækker og trækker og trækker og trækker, indtil dobbeltkromosomet her brister i centromeren, og så bliver der trukket et sæt kromosomer af hver ud i hver sin ende. Det kalder vi anafase. Den fortsætter dynamisk over i en telofase, og så ender vi altså med slutresultatet to fuldstændig identisk nye celler, der er blevet dannet. Og sådan en celledeling er godt at se på nogle rødder, altså planteceller, der ikke indeholder grønkorn, fordi så er de nemmere at se igennem. Og der ses en typisk celle, for eksempel her er der en i interfasen. Vi ser cellevæggen, vi ser noget cytoplasma, det er det grå, vi ser faktisk en kernemembran, og så ser vi DNA'et, der sådan er af frit DNA her, så findes der to, i planteceller findes der to kernelegemer, nukleoli, og de har at gøre med RNA-produktionen. Og der vil de fleste celler i øvrigt være. Flytter vi os lidt her, så kan vi se, at nu er der sket noget, der er kommet nogle grøn her, og måske her kan vi ovenikøbet fornemme, at kromosomerne er ved at blive dannet. Og selvfølgelig er det her en tidsmæssigt fastfrosset, lige præcis på den her måde, bliver den her celle frosset og slået ihjel, så egentlig er overgangen glidende, men det er altså profasen, vi ser her. Efterhånden så får vi legnet kromosomerne op i midterfasen, og det synes jeg godt nok ikke, den her viser særlig godt. Den har vi ikke rigtig med her, men til gengæld har vi så en meget flot anafase, hvor de er trukket fra hinanden, kromosomerne. Den findes her. Og til sidst så kommer der altså to nye celler ud af det. Vi kan bare lige sige, at det her indtil antallet af kromosomer, og det varierer meget. Der er nogle planter, der har flere hundrede. Chimpanser har en mere, end vi har.
Det betyder ikke, at de er hverken bedre eller dårligere. Egetræer har 12 forskellige kromosomer, altså 24 par, ikke? Og hunde har 39 osv. Og det her, det er godt nok, hvis bare man formerer sig med den ukønnede formering. Men skal man have gang i den kønnede formering, så skal vi altså have et andet resultat. Og når der kun er én, så siger vi de haploide, og det er vores kønsceller altså. Og for at få lavet sådan nogen, der duer mitoser, ikke? De laver diploide, der skal vi have en anden kønscelledeling, nemlig den, der hedder meiose, eller reproduktionsdeling. Og den resulterer altså i, at der kommer nogle celler ud af det, som kun har halvdelen af kromosomerne, og dem kalder vi også kønsceller. Og for mænds vedkommende er det sædceller, og for hundernes vedkommende er det ægceller. Så kan sådan nogle smelte sammen, og det har planter og dyr forskellige strategier for. Det handler om sex, så bliver de bragt sammen på en eller anden måde, eller andre metoder. De bliver i hvert fald bragt sammen, og så kommer der ud af det, smelter de sammen, og så får vi på ny en 2N. Og så deler den sig ved mitose, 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 og så er vi altså inde i det, vi kalder den kønnede formering. Jordbærene her er egentlig et lidt upædagogisk eksempel, fordi de er jo, for det første har de både den ukønnede og den kønnede formering. Det vil sige, hvis der kommer nogen og bider blomsterne af, så kan de altså klare sig alligevel i en generation, eller mange, eller 100 generationer måske. Men den kønnede formering har så den fordel, at den skaber meget større forskel. Så hvor fra den ukønnede formering er det ens, så kommer der nye. Og det er jo en god idé i forhold til evolution, at man kan skabe en ny konstellation. Ikke at der bliver skabt noget nyt, men der bliver skabt nogle nye kombinationer, innovationer, om man vil. Ligesom vi kender fra os selv, vi er ikke vores far, vi er ikke vores mor. Vi er faktisk genetisk unikke individer. Og jordbær har også blomster, og de er også lidt tricky, fordi de har så mange planter, at de tvekønnede har både han- og hunblomster. De små sorte dupper her, kan vi faktisk se, det er altså pollensækkene, og herinde midt i, det er lidt svært at se, der findes den opsvulmede blomsterbund, og der sidder der nogle frugtanlæg. Og når de her pollen befrugter dem, de kan lave selvbefrugtning, eller det kan også være en bi, der kommer med en fra en plante ved siden af, ja, så svulmer blomsterbunden op, og selve de nye zygoter, som har delt sig oven i købet til en lille nød, det er de her små hvide, små grønne ting, der knæser lidt mellem tænderne, som hedder her. Så det er altså hver for sig akkurat unikke babyer, akkurat ligesom du selv er en unik organisme. Så her ser vi eksemplet. Her er der altså stadigvæk 2N inde i alle de her celler, selvom det ikke står en organisme, vi kalder A. Og den er jo opstået af en zygote, der igen kommer af en ægcelle og en sædcelle, to kønsceller. Så deler den sig, og nogle af de her celler har så evnen til at lave nu ikke mitoser, som der er her, men meioser. Og ud af meioserne kommer der så kønsceller, der mødes med andre kønsceller, bliver til en ny organisme, og nogle af dens organismes kønsceller, hos mennesker er det jo i ovarierne og i sædcellen, kan blive til nye organismer, og så har vi den kønnede formering. Hos et menneske kan man med computerteknologi ordne kromosomerne. Sådan ligger de ikke inde i en celle, men man kan lave det, der hedder et kromosomkort eller en karyotype. Og så kan man lægge dem op for at systematisere dem. Og der har man de største først, dem har man kaldt par nummer 1, par nummer 2, par nummer 3. Og alle de her kromosomer tilsammen kalder man for autosomer. Så det er de 22 par. Det sidste par, det kalder man for kønskromosomerne. Og det er jo så dem, der gør, at X og Y, Y-kromosomet her mere præcis gør, at det er en mand. I stedet af X-kromosomet bliver man en kvinde. Og ude på de her kromosomer, de 23 par kromosomer, der er hele menneskets genom fordelt, det vil sige alle de 20.000 egenskaber. Her ligger måske genet for spytamylase, her ligger genet for hexokinase. Så det er hele menneskets genom med alle de cirka 20.000 gener, man kan ane som nogle mørke områder her. Det var vist en lang video, vi ser slut for nu.